vi har fået to sæt linser, som gør os fuldstændig blinde, når vi tager dem i. Så vi kan få en fornemmelse af, hvad det vil sige ikke at kunne se noget. Fordi vi skal spille blinde i forestillingen Kald. Så. Det er lidt ligesom, når man er ude at cykle, og der flyver en sådan en lille dyr ind i øjet. Man har lyst til hele tiden at gøre det. Men ellers er det faktisk meget behageligt. Ja. Det er vigtigt, at man har prøvet, hvad ens krop helt automatisk gør, når man faktisk ikke kan se noget. Ja, der sker også noget med mimikken i ansigtet, når ikke man kan se, hvordan den anden ser ud. Ja. Så vi er jo vant til at spejle hinandens mimik. Så når jeg pludselig ikke kan se den, så reagerer jeg på en anden måde, end jeg ville have gjort, hvis jeg kunne se dig. Jeg synes, det er vældig imponerende, at nogen kan klare sig, uden at kunne se noget dyt.